Jeg har åbnet Inkscape, og jeg vil i gang med at skrive en tekst. Og jeg skriver mega nørd. Og hvis man nu får det her omrids, og man gerne vil have, at det skulle være fyldt, så trykker man lige over på Fill and Strokes, og lige får det fyldt. Men grunden til, at det lige er, står sådan her, det er rent faktisk, fordi netop fordi, når man fjerner fylden, så får man skæresporer til det, man skal bruge, enten på folieskæren eller på lasercutteren. Når jeg nu er i tekstmode, så kan jeg faktisk gå op her på spacing og lige trykke minus, og så kan jeg se, mens jeg holder den nede, så trækker bogstaverne lidt sammen. Og når de står så nogenlunde sådan her, der med den her skrifttype, er det lige omkring 7. Sådan. Og det er specielt A'et og K'et, jeg kigger på, de skal være lidt sådan i den dur, som I kan se på skærmen. Så går jeg op i Path, og så vælger jeg den, der hedder Dynamic Offset. Jeg kunne også bare have valgt Offset, men nogle gange bliver det for stort, og med Dynamic Offset får jeg nemlig muligheden for at lige justere den her. Jeg går lige over og klikker, at jeg godt vil arbejde med Note Tool, og læg mærke til, her kommer der en lille prik, som jeg kan trække. Jeg kan trække den ene eller anden vej. Og så handler det om, hvornår synes jeg, det ser pænt ud. Jeg vil godt have den cirka der. Og så slipper jeg. Den sidste ting, jeg skal gøre, det er også i Path Union. Og nu er alt simpelthen i vektorformat. Jeg kan gå op og gemme som og vælge DXF14. Og så kan jeg kalde den Maker. Gem. Og husk som altid, jeg skal vælge, det er millimeter og OK. Så er den klar til at hive over i RDWorks og sætte til at skære eller gravere. Jeg trykker på import og går over på skrivebordet og skulle meget gerne kunne finde Maker Nerd. Læg den lige der. Og nu sætter jeg skære. Hvis jeg vil have den til at gravere, så lad os lige prøve at markere en gang og sige, jeg vil have den til at gravere i stedet for kort. Der er skæren på min, så har jeg de her to muligheder. Det var helt.